Det er sitkagrandens svaghed. At vi regner jo sitka for at være et meget robust træ, og det er det også. Men det er ikke et skovstabiliserende træ, fordi ved en given alder, når barken er tyk nok, så går der barkbiller i. Så med sitkagran, dem kan man ikke regne med at blive 80 år. For når de har fyldt 45 år, så er barken tyk nok til billen. Så det vi gør med sitkabevoksninger som den her, det er, at vi kigger dem efter, og hvis vi synes, det koster os for mange penge, at gode tømmertræer står og dør, så skal bevoksningen afvikles og genplantes. Det var det samme, der skete inden der, hvor de ægte kastanjer står. Og her er billeangrebet. Det er tilsyneladende sket ved, at der er træ, der har skræmmet den her. Men det her, det er læggegruberne, som det hedder, og det er nogle indborings- eller også er det nogle udflydningshuller. Og så er det karakteristisk, at den sveder harpiks. Det er træets forsøg på at indstøbe billen i harpiks. Og det her er der nogen, der kalder brændte mandler. Jeg døjer lidt med at se det, men jeg kan da se, det er små klumper. Og man kan monitorere det ved at lige holde øje med, at når de sveder harpiks, så er det altså fordi, der er nogen, det behøver ikke være den store barkbille, men så er det fordi, der er nogen, der bor huller i den. Så jeg styrer afviklingen af sådan en ved at gå og kigge efter hvid harpiks. Men det der er altså den jættebarkbillen, som den hedder. Den Drogtinus micans.